Nej. Det var da det var. Hvor er det sådan, hvor det? Hold lige lidt min telefon ind på Tuborg. Nej, hvorfor nu? Jamen, jeg skal have et nyt profilbillede. Så skal jeg sætte mig ud i morgen. Nej, det kommer i weekend. Det er godt, at man skulle have lavet sådan en billede, som vi sagde det. Det er sgu da værre end over min gamle grønne flagstang. Du vil tage over min gamle grønne flagstang. Og hvad halvmur der engang med. Der kom det sgu. Ja, der kom det sgu ret. Der var ikke mere sol. Du skal ikke kalde døren op i væggen. Det er V8. V8. Det er V8 motor. Jeg synes, det er også V. Er det ikke V8? Og så kom jeg igennem lidt lukket, ligesom de der to tosser, du ved, den der dummer og dummest. Ja. Så har jeg vildt weekenden, så er der ingen grund til. Du kan ikke trække på mig. Tryk på dig. Nej. Nu lukker det igen. Smart, det der. Ja, det er dejligt lige at få et barn, ikke? Ja. Nå, okay, så gammel. 10 år gammel, så passer han sgu stadigvæk. Hvordan 9 år? Det bliver skal lige at se den sollys morgen op, fordi farven er helt anden, når den kommer. Ja, det siger han også. Den er købt det hele de første 2 år. 5 år, den med de aften, de kører 2 og 3 kilometer i morgen. Ja, helt ærligt, jeg kan godt lide det morgen. Det er helt vildt. Og så vil de gøre det deroppe. Lige herfra, og så lige flugten der henover. Og så kan det blive over. Det er helt vildt. Kan vi jo se en op det? Man kan godt file røven stort fra. Ja, det gør. Jo. Den hæver sig faktisk meget. Hvis du skal køre op pumpe og sådan noget, så kan du hæve den. Wow. Du skal ud af en eller anden kant. Hvor højt kan du lige hæve den? Ja, det er sgu da mere vigtigt, hvor lav den kan komme. Fuck, hvad det er højt der. Det er jo altid. Nu er jeg i hvert fald hævet. Sådan der. Lad nu de skærmkanter komme ned i bilen. Ja, og så skal vi lige rulle dem, ikke? Ja. Så ruller vi dem lige over. I hvert fald, hvis, det hvis de ikke kan være, så kan vi rulle dem over med dig. Der er det kan vi bare. Så får vi bare skærmkanden. Vent kommer i morgen over med dig. Mika, han kan i hvert fald tricks med at sænke en BMW med en gas. Der er desværre ikke Den blev sænket 100, den der. Der er desværre ikke fjeder på, fordi så kunne vi lige... Det er bare lige ringen her, så lige skært på ringen. Det er også det, men der er ikke desværre ikke fjeder på. Hvad med at få ringe til Mads og få sådan en gashåndevogn, så på som andre på sat. Så når du holder stille, så kan... Mads han har sige, at du på han kan fandme parkere en bil helt ned på jorden. Har du set den Passat? Hvem Mads? Mads ham, Christine, hans svoger. Nej. Han har det der bil, sammen med ham. Men han har den der Passat, du har set. Garanteret. Det er sådan en af de der... Jeg synes bare ikke, det er sådan en bil der. Nej, men når han parkerer... Sebastian, det var heller til at sænke den altid, ikke? Nu må du få en del af det. Fuldstændig sænket ned.